Hvordan får vi et godt parforhold? Jo, det skal forberedes. Det kommer ikke af sig selv. Forelskelsen kommer af sig selv. Men det gode parforhold, det skal der arbejdes på. Og hvordan kan døden hjælpe os med at få et bedre liv? Jo. Hvis du synes, der er noget, der skrænter lidt, så kunne jeg foreslå dig, at du prøver at forestille dig, eller lave et lille eksperiment her. Prøv at skrive din egen nekrolog. Hvordan kunne du tænke dig, at folk de omtaler dig, når du er død? Hvordan kunne du tænke dig, at din ægtefælle omtaler dig? Hvordan kunne du tænke dig, at dine børn omtaler dig? Sådan en nekrolog der, skriver du. Han eller hun var det og det, og gjorde det og det, og alt muligt, hvad der kunne være, som du gerne vil have, de siger. Og når du har gjort det, kig på det. Og så find ud af, hvad der skal til lige nu. Hvilke handlinger skal der til lige nu, for at de, når du skal herfra en dag, siger præcis det. Det er det, du skal forberede lige nu. Også, hvis det er lidt for voldsomt, så kan du også forestille dig, at du deltager i en begravelse, som viser sig at være din begravelse. Du kommer ind i det rum, hvor dine jordiske rester lige står, og så hører du, hvad folk de siger. Lyt til, hvad det er, de siger. Og det, de siger, det er det, du skal gøre noget ved lige nu. Det er, du kan vælge en af øvelserne, eller tage begge to. Det er rigtig gode øvelser til at blive klar over, hvad er det egentlig, jeg kan gøre lige nu, for at få det liv, jeg gerne vil have, inden jeg en dag skal herfra. Værsgo.